til det, og så lader jeg ordentligt svigt på. Der er måske nogen, der lige opdagede klappet der. Var det det? Nej, det var det. Det her, det er, at jeg lader som om, jeg tager fat, men i virkeligheden lukker jeg bare lige hånden. Så er det nemmere at tro på, at den rent faktisk rammer. Og du behøver ikke at lave et lille quiz dem. Har du en marker? Ja, det vil jeg over. Jeg tror, jeg starter herover. Jeg har en maskinpistol. Og så kan det meget passende være, at jeg rammer jer alle sammen i jeres højre skulder. Sådan at I lige trækker højre skulder tilbage, for det er jo den side, jeg ryger ned på. Det vil se underligt ud, hvis vi bliver ramt herover. Pludselig til højre. Okay, klar til optagelse? Sådan. Udmærket, tak. Det virker meget godt. Det er faktisk helt sørgeligt nu. Jeg kan bare lade sig Ha ha ha.